Her kommer en rigtig banger af et fradrag, som de unge mennesker vil sige. Grunden til, at fradrag det er så vildt, det er fuldt fradragsberettiget. Det vil sige, at du kan altså fradrage 100% af din indbetaling, modsat nogle af de andre fradrag, som jeg har gennemgået, som jo kun har en skattemæssig værdi på et eller andet sted mellem 25% og nogle 30%. Hvilket jo ikke er så meget, fordi at hvis du for eksempel har et fradrag på 10.000 kroner i renteudgifter, jamen så får du kun 3.300 kroner tilbage i skat. Men den her, den er altså vild, fordi her får du hver en krone tilbage i skat, og det er fradrag for indbetaling til ratepension. Og der er loftet i 2024, og jeg skal lige ned og have mine klogebriller på, det behøver jeg ikke engang, på 63.100 kroner. Det er værd at bemærke, at de indbetalinger, som din arbejdsgiver har lavet, skal du modregne. Så det vil sige, hvis din arbejdsgiver har indbetalt 20.000 kroner i 2024, jamen så kan du kun selv indbetale 43.100 kroner. Men altså, hvis du gerne vil optimere din pensionsopsparing, og du har masser af penge til over, så er det en god måde at få masser af skat tilbage på, i det du som sagt får pengene tilbage en til en. Og det er altså ekstraordinær indbetaling på ratepension. Jeg lægger også lige et link til jer hernede, og det er faktisk direkte til Skats side, da jeg synes, den her er rigtig god. Så det var en ordentlig banger af et fradrag. Husk at benytte det ligesom alle andre mennesker. Det er fuldt lovligt. Alt hvad jeg siger her er fuldt lovligt. Det er bare oplysende arbejde, men også med et politisk sigte. Synes du også, at det danske skattesystem er overdrevet indviklet, og ja, du føler dig umyndiggjort og forvirret nogle gange, så stem på en politiker, som vil gøre det mere simpelt, fordi systemet skal selvfølgelig være til for borgerne, og ikke omvendt. Man skal selvfølgelig kunne overskue det og gennemskue det, og så skal vi have minimeret snyd, og det gør vi ved at få lavet et mere simpelt system. Tak.